Shit, det gad godt at med udvalget. Der må sgu da være nogen, jeg kender, eller noget, jeg kan gøre. Hvad så? Vi har en ven, vi skal hjælpe, så du skal altså stoppe nu. Ja? Hvem har du? Nå, du har selvfølgelig ikke nogen. Hvad sker der? Er der ikke nogen piger? Jeg har ikke noget sammen, siden vi stoppede event. Altså, hvad skal jeg gøre? Altså, du skal ud af sengen nu. Kom så. Nej, altså, ikke det der med. Kom nu. Du er ikke formand mere. Så hvad laver du? Jeg er bare i gang med lige at få sætte det. Altså, kan du ikke fucking... Jeg kan sætte noget lys op her. Nej, det gør du ikke. Troels, jeg ved godt, du ikke har et arbejde efter skole her. Ikke? Og det er efter røvet event. Alt er gået galt. Er det det? Nå, det er fandme synd for. Så kom, vi skal hjælpe Lille Tegn med hans video. Ja, money! Hvem fuck er du med den der lort attitude? Altså, hvad er det, du har taget med? Altså, dreng, det her er vores bedste eksempel. Han er høj i hatten, og han er god til, hvad han gør. Så lær mig at vende stilen. Fint, altså. Så sætter vi ham på prøve. Hvad fuck laver du? Altså, hvad laver du, mate? Det er nu. Sidste dag. Det er prøvedag. Kom så. Kør. Del af event bootcamp, det er for stationerne. Så lad os køre. Det er nu. Kom nu, Tegn. Kom nu, far på. Ja. Op med de for stationer. Ja. Kom nu. Du ved de tog. Kør. Kom nu. Det er godt. Hold dig i vander, imens. Hold dig i vander. Kom nu. Kom nu. Længere. Ja. Fortsæt nu. Fortsæt. Kom nu. Ja. Anden del af bootcamp. Tænk på, du skal hjem. Stativerne, de skal hurtigt med. Her har vi en bænk. Hurtigt op. Ned igen. Kom nu, Tegn. Fart på. Hurtigt, det der. Vej, vi bliver sur. Kom nu. Ja. Kom. Ja. Kom nu. Kom nu. Kom nu, Tegn. Vinkel op. Og så ned igen. Kom. Så tager vi ned igen. Hurtigt ned. Hurtigt ned. Ja, det er flot. Hurtigt op. Ja. Nej, vi er done for i dag. Vi er ude til i morgen. Min aller sidste prøve kommer i morgen. Jeg vil ikke glæde mig til det. Så Tegn. Sidste dag i din bootcamp. Du kan se, så står vi i Øregårdsparken. En flot Øregårdsø. Traditionen tro, så vel at mærke som hvor Troels gjorde det, så skal du også hoppe over søen. Sidder der en bømmerpige, og kun mig hun tænker på. Hej Øregård Event. Det er Frederik fra Layback Boys her. Som I nok ved, så var jeg jo med i eventudvalget. Eller jeg var i eventudvalget, indtil jeg uretfærdigvis blev smidt ud. Og siden da har eventudvalget jo ikke været det samme. Derfor synes jeg, at I skal stemme Tegn ind 2025, så I kan make Øregård great again. With the help of Tegn. Og hvis I gør det, så skal jeg nok sørge for, at Sifu igen kommer ud for cheap money og give en god koncert til en fest. Stem på Tegn. Make it great again. Once for all.